laver en byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Har I fundet ham? Ikke enda. Hej. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Hold da kæft. Martin? Musa. Er det her din første store vandretur? Nå, ja. Første vandretur. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... Et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i 10 dage. Nå, okay. Ja. Vil du si at dere har ekteskapelige problemer? Nej. Vi mænd, vi egner os faktisk slet ikke til at leve sammen med nogen. Er du skæv, eller? Er han voldelig? Nej. Der er ikke noget mystisk ved Martin. Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub og en halv Ironman, men jeg har ikke kunnet mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Wow. Den kraften, som du har i øynene dine, det er helt unikt. Hvad laver han? Slip ham! Sænk fyre! Hold kæft! Hvad er det for noget tøj, han? Enten så er han blitt sinnssyk, eller så er han også en del av en ring av internasjonale narkosmuglere. På med gummistøvlene, inn og lete etter det. Hej, skat. Ved du hvad, jeg sidder lige i møde lige nu.